Hej, det er Anders Nedergaard, a.k.a. Incognito fra kropogkraft.dk. Jeg er ude i vægtløfterklub med AK Tour for at lave nogle øvelsesinstruktionsvideoer. I dag der skal vi snakke om military press. Military press det er per definition et stående skulderpres med stangen. Og navnet stammer fra, at i gamle dage så var der sådan noget, man brugte i militæret, hvor de stod og pumpede deres gevær op og ned. Det er også et løft, der har været en del af vægtløftningen førhen, hvor det hedder olympisk stem eller bare stem. Og det er en af de vigtigste og bedste skulderøvelser, der er. Det træner det øverste af brystet og skuldrene og triceps specielt. De råd, jeg kommer til at give omkring udførelse af military press, gælder i princippet alle de pres, man kan lave med stang, hvor ryggen er fri, altså hvor man ikke læner sig ind mod et eller andet, eller med håndvægt for den tages skyld. Og de gælder også i et eller andet omfang med sådan nogle siddende skulderpres, hvor man har ryglæn. Military press, det starter med, at man står med stangen. Man står med stangen foran sig sådan her. Og det der er vigtigt her, det er, at før man starter løftet, at man har indtaget sikringsstilling, så man har ekstenderet ryggen lidt, og man har trukket skulderen tilbage. Man skal fatte stangen lidt bredere end skulderbredde. For mig er det nok passe med at skulle tage fat sig cirka sådan her. Og man skal sørge for, at mens man står med stangen oppe, at man holder skulderen tilbage, og at man holder albuen under hånden, så vidt muligt. Så presser man stangen opad, og i det man presser stangen op, der skal man sørge for, at albuerne ikke vandrer ud til siden, men at de vandrer sådan skråt fremad på den her måde. Altså ikke sådan, men den her type bevægelse. Så skal man skubbe stangen op og ind over hovedet, siger man. Så den skal være her. Og det skal være sådan, at den stilling, man har i toppen, at der føles det, som om man kan stå afslappet med den, og i virkeligheden gå rundt med stangen, hvis man har lyst til det. Hvis man har fundet en stilling, hvor det føles sådan, så har man fundet den rigtige stilling. Udført med en stok, der vil det sådan her ud. Udført med en stang til sådan her. En af de hyppigste fejl i military press, det er, at folk læner sig bagud, når de har fået stangen op over hovedet. Og det sker, fordi de ikke får stangen ind over hovedet. Så de kommer til at stå sådan her. Og præcis ligesom, at det er farligt at komme til at bøje for meget i ryggen på den måde, så er det også farligt at komme til at bøje for meget på den måde. Altid have en stiv og ret rygsøjle. En anden ting, der ofte går galt, det er, at folk har for bredt fat på stangen. Hvis man har for bredt fat på stangen, så er det svært at få den op og ind over hovedet. Fordi man kommer meget let til at starte med at stå sådan her i den her udlænede position. Så når man laver presset med en stang, så skal man have fat i den her bredde. Hvis man får fat sådan her, så kommer man let til at stå og lave sådan noget her. Og det kan også godt være okay, hvis det er det der ens mål, men så skal man ikke lave det stående, så skal man lave det som en eller anden form for siddende skulder. Altså hvis man læner sig bagud, så er der mange, der får at imødegå den fejl. Jeg står i sådan en udfaldsstilling. De står sådan her, så de føler, at de har altså sådan her, så de føler, at de står bedre. Men det lapper ikke problemet, fordi problemet er, at de læner sig bagud.